Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Jeg sidder lige nu ude i min lejlighed, og jeg vidste ikke helt, hvad det var, jeg skulle filme, men jeg havde virkelig meget lyst til at filme den. Og så tænkte jeg, fint nok, at jeg filmer en Snapchat Q&A. Så jeg spurgte jer nogle spørgsmål, og indtil videre så har jeg fået 26 snaps, så jeg synes egentlig bare, vi skal komme i gang. Okay. Har dig, Isabel, snakket om at flytte sammen, få børn og alt det der? Ja, det har vi da snakket om, men altså, det har ikke lige været sådan... Altså, vi har snakket om at så flytte sammen og få børn og det, men det har ikke været sådan virkelig seriøst med, at det skal vi bare nu og her. Så ja, så har vi her en snap, og det er en video fra Milø. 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 Ja. Niklas, han laver snap til Q&A. Hej, Niklas. Vi kan bare spørge, hvad du synes om... Okay, næste spørgsmål, næste snap-spørgsmål. Næste snap. Vores spørgsmål er, om du bedst kan lide hvide sokker eller solsokker. Nej, ingen er fedest. Ingen er fedest. Men du har så hårdt, mand. Fik hendes fod i hovedet. Okay, om jeg bedst kan lide hvide eller sorte sokker? Det må nok være sorte, fordi hvide de bliver simpelthen så beskidte så hurtigt. Jeg har faktisk sorte på lige nu. Det må være sorte. Fed start forresten. Niklas, lad os snakke til Q&A. Fuck, det var sjovt. Okay, så har vi en snap her fra Emma, og det er bare et billede. Hej Niklas, hvad er det bedste ved Isabel? Elsker dig og dine videoer. Først og fremmest... Okay, det var meget mørkt, kan jeg se. Nå, først og fremmest tusind tak, fordi at du elsker mine videoer. Og fordi du ser dem, og... Men hvad jeg synes om Isabel? Jeg synes, at hun er mega sød, og dejlig, og smuk, og rigtig god til alt det, hun laver. Og hun sidder lige nu også og redigerer en video, som jeg lover jer. Den bliver fed. Virkelig. Jeg kan se, at jeg har fået en snap fra Isabel. Hvad jeg synes om Isabel, fordi det er et rigtig godt spørgsmål, det har jeg lige sagt. Men du er sød, du er smuk, og du er dejlig, og du er god til det, du laver, og du er omsorgsfuld, og du er bare rigtig sød. Sød generelt. Ikke bare sød over for mig, men sød over for alle andre, og du er bare sød. Så har vi et spørgsmål her, og det er også en video. Sød snap. Tusind tak. Hvorfor jeg er fan af Justin? Jamen, for det første, så synes jeg, at hans musik er helt vildt godt. Og så synes jeg bare, at han har et godt hjerte, og han virker som en flink person, og det var egentlig et rigtig godt spørgsmål. Det er aldrig sådan tænkt over. Jeg kan bare godt lide sådan den person, han er, og så kan jeg godt lide hans musik. Er du flyttet i lejlighed, og hvis du er, kan du så ikke filme et eller andet om det? Ja, jeg har flyttet i lejlighed, og jeg vil rigtig gerne vise jer. Jeg skal nok lave en room tour på et eller andet tidspunkt. Hvad forelsker du dig ved i Isabel? Det var nok hendes øjne. Okay, en video fra Maja Knudsen. Hej, hej. Hvad gør man, hvis man er vild med en, som ikke er vild med en selv? Hvad gør man, hvis det er, at man er vild med en, som ikke er vild med en selv? Det er jo vores love story. Om igen. Jeg kunne virkelig godt lide hende, og hun kunne overhovedet ikke lide mig. Ja. Men bare bliv ved. Hvis det er meningen, at I skal være sammen, så skal det nok ske på et eller andet tidspunkt. Det lyder følsomt. Vi har en video her. Hvor mange måneder eller år har du været kærester med Isabel? Og du er den bedste YouTuber nogensinde, så jeg håber aldrig nogensinde, du stopper. Cute. Tusind tak. Det er jeg virkelig glad for at høre. Og jeg stopper ikke. Nej. Jeg kan virkelig godt lide at lave YouTube, så jeg bliver selvfølgelig bare ved. Jamen, altså Isabel og jeg, vi har været sammen i 2 år og snart et halvt år. Det har vi faktisk på min fødselsdag. På min fødselsdag, den 23. januar, der har vi været sammen i 2 år og et halvt år. I 2,5 år. Hvorfor siger jeg 2 år og et halvt år? 2,5 år. Okay, og vi har en snap her fra Ida Krog. Skal dig og Isabel sammen til Justin Bieber-koncertet, skal I være i pit? Og hvilken en af dem, hvis der... Ja, Isabel og jeg, vi skal til koncerten sammen, og vi har PJ. Så har vi en her fra Berthe, og så... Hvad er dit nytårsforsæt i 2017, og jeg elsker virkelig dine videoer. Tusind tak. Åh, fuck, jeg spillede. Tusind tak, fordi du godt kan lide mine videoer, og mit nytårsforsæt. Puh, ja. Hvad var det nu, jeg sagde? Jo, det var, at på min Instagram, der vil jeg sådan poste flotte billeder, fordi jeg går så meget op i, hvis det er, at
billedet er redigeret flot og sådan noget, men jeg er ikke særlig god til at blive ved med det, fordi det kræver sådan... Nej, det kræver ikke meget, men det kræver lidt. Så det er min nytårsforsæt. Og hvis der ikke har lyst, så kan I gå ind og så følge mig på Instagram. Jeg hedder niklas.larsen. Vi har en her fra Martin de Neergaard. Okay, det kan være lidt svært at så høre, hvad det er, han siger, men han siger, hey, hvem er din yndlings-youtuber, Niklas? Jeg er faktisk single. Og så siger han sit telefonnummer, og så siger han i den næste snap sit telefonnummer meget langsommere, og så siger han, og så skal du være over 16. Vi har en video her, fedt. Hvem er den pæneste YouTuber af danske? Den pæneste, det må være Isabel igen. Og ja, jeg er hendes kæreste, og det virker måske lidt cringe, og så sidder sig og siger, at hun er den smukkeste, men helt ærligt. Se hende. Det er hun. Hej. Hej YouTube. Lidt længere. Hej YouTube. Og med den snap fra Mathilde, så var det simpelthen den allersidste, og jeg vil bare sige tusind tak, fordi at I har stillet de her fantastiske spørgsmål. Hvis der er, du kunne lide videoen, så må du rigtig gerne smide et like på den. Og hvis der er et eller andet spørgsmål, som du rigtig gerne vil have svaret på, så kan du enten skrive det ned i kommentaren. Eller så kan du skrive til mig på Instagram, som er niklas.larsen, eller på min Facebook-side, som er Niklas Larsen, eller på min Snapchat, som er larsen320198, eller på min Twitter, som er niklaslarsen.dk. Og så vil jeg rigtig gerne svare på dit spørgsmål. Men ellers så håber jeg egentlig bare, at du har det mega fedt, til forhåbentlig ses igen i min næste video. Hej hej.